Hej og velkommen til UGH TV. Jeg hedder Christoffer Høgh Lundberg, og i dag er vi taget til Arena Nord, hvor der er kommunalvalg. Og vi har fået lov til at komme med vores producer Mikkel ind for at stemme. Og ja, jeg kan ikke stemme, for jeg er ikke over 18. Det er jeg. Ja. Og for at man kan stemme, så skal man have et valgkort. Det får man med posten, hvis man er over 18 år. Og så skal vi hen til vores valgbord. Det er valgbord nummer 1. Hej. Hej. Vi har lige en backup her. Der går lige et minut. Der går et minut. Et minut stillhed. Det er i orden. I gang med timen. Det tager sådan set, hvis det tager et minut. Og nu står vi sammen med Anders Broholm fra Partiet Venstre, som stiller op til byrådet. Og Anders, hvordan er det at være med i sådan en valgkamp? Jeg synes, det er rigtig sjovt, men det er også helt vildt hårdt. Det er ikke ret meget, jeg har sovet her de sidste tre uger faktisk, fordi så har vi været afsted om aftenen til møder og tidligt op og dele morgenmad ud nogle morgener og sådan noget. Så jeg trænger til at sove nu. Så det du siger, det er, når det her det er færdigt, det vil sige i morgen, så skal du have en ordentlig lur. Det kan jeg garantere for. Så skal jeg bare sove. Yes. Hvad har været den største udfordring? Jeg synes, den største udfordring er jo at få fat i folk og fortælle dem, hvad man mener. Fordi man kan jo godt gå ned på gågaden og møde 20 mennesker, men hvordan får man lige fat i alle dem i kommunen for at fortælle, hvorfor jeg synes, de skal stemme på mig? Ikke? Ja. Hvad håber du på i forhold til resultatet? Jeg håber selvfølgelig, at Venstre får et rigtig godt valg, det er klart. Og at jeg også selv selvfølgelig får stemmer nok til at blive valgt til byrådet. Og så håber jeg også, at vi kan lave et godt samarbejde i byrådet efter valget her. En del unge, 25-30 år, stiller op i år til byrådet. Hvad tror du, det har at sige? Jeg håber, at det betyder, at vi også har kunne engagere nogle flere unge i at stemme til valget. Fordi de måske bedre kan identificere sig med sådan nogen på vores alder, end nogen, der er 60. Så det håber jeg. Og så håber jeg også, at der kommer nogle unge ind i byrådet, fordi det tror jeg er rigtig vigtigt også. Tak. Det var så lidt. Og nu står vi så sammen med Christina Lykke fra SF, som igen stiller op til... Nej, det prøver vi igen. Hvad er du stiller op til? Byrådet. Ja, det er det. For jeg selv. Ja, det sagde du også. Ja, som stiller op til byrådet igen. Og Christina, hvordan er det så at være med i sådan en valgkamp? Jamen, det er jo rigtig, rigtig spændende, og det tager rigtig, rigtig meget tid. Men mest af alt, så er det jo nu i aften og i dag, det er aller mest spændende. For nu kan vi jo ikke påvirke det mere. Nu kan vi ikke gøre mere. Nu må vælgernes dom jo bare komme. Hvad så, når vi har fået valget sagt i aften eller i nat? Hvad skal du så bagefter? Uha, det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver svært at finde ud af, hvad man skal bruge tiden på. Nu har man jo brugt de sidste tre uger næsten alle de vågne timer, og også nogle af nattetimerne på alt det her med at skrive breve og gå til møder og snakke med folk og dele alle mulige ting ud i gågaden og i postkasser og sådan noget. Så nu bliver det nok helt tomt fra i morgen af. Hvad har været den største udfordring? Det er selvfølgelig at få tid til det hele, alt det man gerne vil. Man vil jo gerne snakke med rigtig, rigtig mange mennesker. Og det er jo svært at nå det hele, når det er, at der kun er 24 timer i døgnet. Hvad håber du på i forhold til resultatet? Jeg håber jo selvfølgelig, at SF får et godt resultat, for det synes jeg, vi har fortjent, fordi vi har arbejdet rigtig, rigtig, rigtig hårdt de sidste 4 år. Og det vil vi jo gerne blive ved med. Vi vil gerne blive ved med at påvirke og have indflydelse i Frederikshavn. Så vi håber, vi får et godt valg, og vi får lov at stadig være med til at have indflydelse i vores kommune. I år der er der en del unge, det vil sige fra 25-30 deromkring, år, som stiller op til byrådet. Hvad tror du, det har indflydelse? Jamen, det tror jeg, at det giver jo en mulighed for at stemme på nogle yngre kandidater, for nogle yngre mennesker ind i byrådet. Jeg tror da på flere slags aldre, der er i byrådet, nogle bredere. Repræsenterer man også befolkningen, så bliver det måske nemmere at træffe nogle beslutninger, der er flere mennesker, der bliver tilfredse med måske. Tak. Velkommen. Så kommer Mikkel. Han lige dernede at stemme. Det var det. Mikkel, hvad stemte du på? Det får du ikke at vide. Det er hemmeligt. Hvad så nu? Så går der 4 år, så skal jeg gøre det igen. Så er der regionsvalg igen, eller kommunalvalg. Og så om 2 år skulle der meget gerne være et folketingsvalg. Så næste gang der er regionsvalg, så kan du stemme. I gang med
timbel, tasten sikker.